Okay, howdy. I skal læse det smukke folkeeventyr Kong Lindorm derhjemme. Og til det dejlige eventyr har vi forberedt nogle meget super svære spørgsmål. Og det første spørgsmål lyder: hvilke eventyrtræk kan du finde i dette folkeeventyr? Ja, meget simpelt. Kom med nogle gode eksempler. Det kan for eksempel være noget med inddele det hjemme. Er der nogle bestemte tal, nogle ting der går igen? Hvem er hjælper? Prøver. Er der nogle bestemte prøver, et bestemt antal prøver og så videre? Prøv at finde de der generelle eventyrtræk der findes. Så er der næste spørgsmål: hvorfor vælger dronningen begge blomster? Og hvad minder det der om? Tænk over det selv. Og så er der hvilken rolle har den gamle kælling? Og ja, vi må gerne sige kælling. Og der står kælling i teksten. Der står kælling i teksten. Dejligt. Også meget simpelt. Ikke mandsjournalistisk. Overhovedet ikke. Nå. Så vil vi gerne have, at du prøver at inddele folkeeventyret i oktantmodellen. Og overveje, om der eventuelt kan være flere forskellige problemstillinger. Og om der eventuelt er forskellige subjekter i de forskellige problemstillinger. Så man må meget gerne lave mere end en oktantmodel. Meget gerne. Det er de bonuspoint. Så er der andet spørgsmål: hvorfor følger man ikke også den anden prins bryllup? Og ja. Led spørgsmål. Tænk over den. Og så kommer hvem er prinsens rigtige modstander egentlig? Der kommer vi så til lidt mere filosofisk spørgsmål. Så man måske lige skal tænke lidt dybere med. Lidt dybere. Og hvad har den her tekst med overgang at gøre? Kom gerne med. Der må være en grund til, at den står i kompendiet forløb om overgangen. Så kan vi godt afsløre, at det er ikke nogen tilfældighed. Det er ikke nogen tilfældighed. Så og selvom I eventuelt googler og finder ud af noget, så prøv lige at formulere det selv også. Formulere det selv. Og så må I meget gerne perspektivere til andre tekster, I har læst. Fordi det ved I nemlig, I har. Og eventuelt sige andre kloge ord, I kunne finde på. Ja, meget gerne. Og så tager vi starten af timen og gennemgår nogle af de her spørgsmål, hvis I har nogle spørgsmål til dem. Ellers så springer vi bare direkte til hovedopgaven i dag. Det bliver et super lækkert skuespil. Yes. Hvor I får lov til at spille det her smukke folkeeventyr. Yes. I bliver inddelt i de grupper, som I er ude at lave den her opgave i. Og der får I kvarter og 20 minutter cirka til at planlægge det skuespil, som I skal lave, som vi har valgt til jer, som er et centralt akt fra folkeeventyret. I det skuespil der skal I inkludere nogle rekvisitter, som vi giver jer. Som vi finder på. Og I skal inkludere dem alle sammen. Ja. I må selv bestemme hvordan, men det skal have relevans for eventyret. Og vi har en helt klar forestilling om, hvordan det kommer til at se ud. Ja. Og citat Anne, det er den her fremlæggelse af jeres skuespil, der kommer til at stå på jeres årskarakter. I 3.G. Så prøv at gøre noget ud af det. Ja. Det var alt hvad vi havde nu. Kong Lindorm. Og så fuck dig, Morten. Ja, fuck dig, Morten.